Her er en ting. I skoven. Den står i skoven. Der er en ting i skoven. Jeg ved ikke, hvad det er for en ting. Hvad er det for en ting? Men der er en ting. Og der er et hus, så jeg går ned ad trappen, og jeg kigger på døren. Døren ind til Ned til en huset, der er dør. en stor lås. Og rundt Hvis man langs kigger døren rundt i er der kanten, mug i kan man se, og der den er gammel. Der er Den er mug i gammel. kanten. Væggen Væggen er er ravnet. ravnet, og jeg ser på huset, og jeg ser på Jeg ved ikke, hvad det er for et strukturen hus, men på der er en stor låsen. lås på døren. Og nu går jeg kigger i op igen, skovbunden. og jeg ser de blade i skovbunden, Det er en som jeg skov, så, der da jeg var minder lille, mig om når den jeg skov, vi kom kom i, da jeg var lille. Der er ikke så langt Mit fra, kamera hvor er jeg for voksede. langsomt. Og det gjorde Det her ondt er på en min fod, brændenælde. og det var brændenælden, der gjorde ondt. Den er der. Og jeg kunne mærke den på min Hver fod gang lige jeg ser før. en Det er en kornmark, brændenælde, og den går. så minder det mig om korncirkler og Når jeg kigger på en UFO'er og kornmark, omvæsener. Så tænker jeg på korncirkler og på UFO'er omvæsener og og på derude er fremmedvæsener. antennen, som jeg kender fra min barndom, den hedder Søsterhøj. Det trækker op.